Ja, det er jo en af dem, vi plejer at have det lidt svært ved. Ja. Men vi ligger jo ikke i den rigtige ende. Nej, men vi har også et hold, at leverer vi ikke, så får vi problemer med alle hold. Omvendt leverer vi, så kan vi også vinde over alle hold. Så det er bare endnu en kamp, hvor jeg tænker, det er altså lidt op til os selv.